Lige nu er vi i gang med at gøre klar til, hvis vandet skulle komme. Så vi har fået besøg af svigerfamilien, der hjælper os. Og udefra her har vi sandsække, eller en væg af sandsække klar. Men gaderne herinde er stadigvæk knastørre. Nu vi havde nogle problemer med drikkevandet i dag, og derfor er vi nødt til at grave et lille hul. Og jeg ved ikke, om man kan se det dernede, men det er så højt vandet står, der er cirka 20 cm endnu. Og ellers så har vi forsøgt at fylde vores dræn op med sandsække. Vi håber om, at der ikke kommer for meget vand ud af dem. Hvis vi går om i haven, der er de i gang med at forsegle vores døre. Se der. Wow. Hej. Hej. Hvad laver du? Arbejder nu. Og i første gang har man tapet dørene til, og så er planen af det her plastik-polykarbonat. Det skal hen foran dørene. Og så plastik bagefter. Vi går rundt om huset her. Og de er også kommet i gang om på den anden side. Så er det der sammen med... Så skulle han lige tisse, var. Nå. Og så er det der sammen at forsøge at lukke så mange små huller som muligt. Så kan vi prøve at gå indenfor, så kan vi se det vi har gjort her. Vi ser vores vaskemaskine tørretumbler er i øjeblikket væk. De er sat op ovenpå. Så prøver vi at gå ind. Vi har fået taget alle lågerne af vores køkken. Da de er den dyreste del i tilfælde af, at vandet skulle komme. Jeg mangler lige at få fjernet opvaskemaskinen der. Og så har vi det her store køleskab, som vi ikke kan rokke hverken det ene eller andet sted. Så prøver vi at pakke ind med en præsending, hvis vandet skulle komme. Og vinkøleskabet er også væk. De fleste møbler er væk. Bordet har fået gummistøvler på. Og gardinerne er væk. Så der er ved at være godt tomt. Vi går ud her. Har vi drænene her også, de er fyldt op med alt, hvad der kunne proppes ned i dem, og så er der sat en sandsæk ovenpå. Om det holder, det ved vi ikke, men det finder vi ud af. Og inde i stuen der har vi så valgt at prøve at se om at binde gardinerne op og pakke noget plastik rundt om. Og ellers så ja, stort set alle møblerne væk. Vi får noget lys mere ovenpå. Der står vores drikkevarer i øjeblikket. Der står diverse små ting. Hvis vi kommer her ovenpå, så har vi fået en fin vaskesøjle lige her, som spytter det ud på badeværelsesgulvet herinde. Og ellers så har vi brugt vores kontor til at fylde op på, og det samme med gæsteværelset her. Vi kan lige få noget lys ind. Har vi diverse møbler stående. Så det eneste rimelig normale værelse, vi har tilbage, det er vores soveværelse. Som dog er lidt rodet, men sådan er det jo. Så har vi vores sofa stående. Og ellers så er vores badeværelse her det sidste rum, der er endnu ikke optaget. Vi har dog lidt ekstra vand der. Det er ikke drikkevand, men det, hvis vandet skulle forsvinde, så har man det der at bade sig i.
Og hvis vi bevæger os væk fra vores hus, så kan man se, at vi er ikke de eneste, der er ved at gøre os klar. Vi bor i sådan et lukket husprojekt, hvor der er en stor mur rundt om det hele, som de håber at kan holde vandet ude. Og så er planen, at det, der kommer ind gennem drænet, det vil de så pumpe uden for muren. Om det er noget, der virkelig dur, det ved vi ikke, men altså det er da forhåbentlig bedre end ingenting. Altså se her, er de i gang med at forsøge at pumpe vandet ud. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke kører i øjeblikket, men altså de kørt stort set i døgndrift. Det er de her benzindrevne pumper, de har der. Så det er nogle af vores sikkerhedsvagter, der er i gang med at arbejde på det. Vi går hen og se, hvad de laver. Så det er sådan nogle pumper der. Og så er planen, at de kan pumpe det ud af projektet. Efterhånden som vi bevæger os op mod fællesområderne her, så kan vi se, at vores sø har de haft tømt. Ikke fordi det gør ret meget hverken fra eller til, men det er dog lidt mindre vand, der skal pumpes ud igen, hvis det først begynder at komme ind. Den har været helt tom, og det man kan se nu, det er cirka vandspejlet af, hvor vandet udefra kommer ind og står. Hvor de også arbejder i gang med at klargøre, i tilfælde af, at vandet skulle komme. Og så har vi en fantastisk båd til, hvis vi skulle evakueres. Men hvis det ikke var ret mange mennesker i den. Og ellers så er poolen her stadigvæk fuldt funktionsdygtig. Skal jeg lige holde øje med, hvor jeg går. Og vi har desuden fået at vide af regeringen, at hvis alt går galt, så kan man koge vandet fra poolen og drikke det. Jeg ved ikke lige, hvor mange børn, der har tisset i det, men forhåbentlig ikke for mange. Går vi tilbage mod vores hus. Sådan et hvidt eller et klæde hængende i porten. Og det er noget, vi er blevet bedt om at gøre i tilfælde af, at vi skulle evakueres, så kan de se, i hvilke huse folk stadigvæk bor. Og så er planen ellers, at når vandet kommer hen, så kommer de ind med en stor lastbil, enten militæret eller også vores projekt, de har også en lastbil. Og så kan de få os ud. Og så er vi ved at være tilbage til, hvor vi bor. Se vores nabo eller genbo derovre. De har også indtil videre valgt at blive, i hvert fald kan man se. Men der er ikke nogen hjem lige i øjeblikket. Ja, vi er kommet hjem igen. Og her arbejder de stadig på højtryk med at gøre huset vandtæt. Der er nogle af dem leger med hundene, men resten af dem... Ja, wow, har også arbejdet. Det er faktisk mig, der ikke har lavet noget. Jeg har bare filmet. Men nogen skal jo gøre det. Nu vil vi se, at de har fået den første plade op herovre. Så kan vi selvfølgelig hverken komme ind eller ud af dørene, men vi har jo stadigvæk fordøren. Men nu har I set lidt, hvordan vi har gjort os klar, og stadigvæk gør os klar til, at vandet skulle komme. Og så må vi jo se, hvad der sker, og vi skal lave nogle flere film.